Hej, Cameron her, som spiller Emil i klassen. Ja, og Elias her, der spiller Bertram i klassen. I de nye afsnit. Ja. Så, ventetid. Hvad er det, Elias? Det er kedeligt. Det er virkelig, virkelig, virkelig kedeligt. Så vi har nogle mega syge, seje tips. Ja, sådan, der bare kan få tiden til at flyve. Ja. Så tiden går. Sådan der. Det sparer vi i gang, ikke? Ja. Det er normalt. Spil nogle sjove spil. Sjove spil på ens mobil. Tip nummer 2. Snak med folk. Vær social. Hyg dig med dine venner. Ja, det er faktisk ret god idé. Ja, det er en rimelig god idé, ikke? Ja. Tip nummer 3. Triv. Begynd at lære dig noget sprog. Ja. Hvorfor? Det er sgu da mega sejt. Hallo. Når du kender nogen, der kan snakke et andet sprog, ja. Er det ikke, altså det er jo mega sejt. Ej, hvor du være, jeg har en idé. Man kan gå over og snakke sådan fransk til en pige. Og så har man et fransk. Okay, så vi siger, at tip nummer 3, ja. Det er, at du lærer fransk, og så går du over til en pige, og snakker hjem. Fransk. Ved at snakke fransk. Ja, og sådan så. Det lover vi, det lover vi. Okay, tip nummer 4. Ja, 4. Find men det er 3. En løb 4 sådan der. Nu har vi. Dans. Det er altid sjovt at danse. Nå, ja. Så altså, klassen dansen. Eller bare klassedansen. Det klassedansen. Klassedansen. Vent, du kalder det ikke bare dans. Hyg dig, okay? Dans. Du venter. Altså, det er jo, du keder dig jo. Tip nummer 5. Så det er nemt. 5. Så er det nemt. Fordi vi rimer. Man rapper. Rap. Man siger med sådan, hey yo, Cameron. Alle kan rap. Det er jo bare et hus. Jeg har en masse mus med en flok lus. Åh, det lyder godt. Ja, det lyder virkelig. Vi skal starte band. Cameron og Elias. Ja, det var virkelig et dårligt navn. Og tip nummer 6. Ja, 6. Giv mig. Nej, ja, kom. 6. Jeg har. Start. Ja, hvad? Ha' godt tøj på. Ja, okay, ja. Jeg har godt tøj på, ikke? Og hvis kigge på vinteren, så er det varmt, så skal man have varmt tøj på. Men også, hvis du har rigtig godt tøj på, så skal du bare kigge på dig selv og tænke, jeg har fandme godt tøj på i dag. Og så bliver du opmandret, og så er det godt. Så er det rigtig godt. Tip nummer 7. Start et band. Bare gør det. Ja, bare gør det. Altså, du behøver ikke kende dem, bare start et band. Det er tekstfaktor. Altså... Alle kan altså hvis du når du stiller op, så har du et band. Altså, sådan er det. Godt bare. Helt gratis. Hvad siger du så? No money. Tip nummer 8. 8. 8. Bis med. Altså, prøv at være ærlig, ikke? Altså, altså, det er jo vel bare sådan, når man keder sig, ikke? Altså, ja. Er det ikke en eneste, der bare spiser mig, når jeg keder mig, vel? Det er rigtigt nok. Er du en madpakke på dig? Ja. Tip nummer 9. Nej. Ja. Ha' det sjovt. Ikke? Ha' det sjovt. Smil hele tiden. Smil. Tip nummer 9 er, prøv at se, hvor langt du kan smile. Det orker jeg ikke at gøre mere. Men prøv at se, hvor langt du kan smile, uden at det begynder, altså, til det gør ondt. Ja. Fordi det gør virkelig, virkelig ondt. Hvis du kommer over 5 minutter, ikke? Så er du en legende. Legende. Det var mega fyldigt. Vi ses. Vi ses.